Skal jeg hjemme? Hvad fanden laver du her, mand? Jeg spurgte dig om noget. Jeg snakker faktisk med min... Ja, du holder lige med en smøg, mand. Så skal jeg lige fortælle dig, så skal jeg lige vise Kælling, hvordan man opfører sig. Fandme ikke svine. Er farlig. Jeg skal fandme ikke bare ud med. Jeg så kommer hjem fra en arbejdsdag, og så ligger du og knaller min fucking nabo, eller en eller anden perkerfis. Jeg kan fandme ikke finde mig i det. Er du færdig? Du er så fucking død, du er. Jeg sværger, jeg slår dig ihjel. Nu skal jeg lige op. Min gamle rød kan ikke tage så meget. Hey, hvor fanden blev det mig? Jeg skal bare lige vise dig nogle ting. Skal jeg lige vise dig nogle ting. Jeg smadrer dig, mand. Fanden rører det, mand. Smadrer de. Altså, kan I ikke lade være med at stønne lidt? Jeg kan altså ikke høre anden, for jeg kan høre anden på den anden side af væggen. Hold kæft, Kælling, jeg smadrer Kællingen. Ej, ved du hvad? Så er bare skulle lave det. Ellers skal vi bolle. Ej, så klarer vi senere, søs. Okay. Fandme vise dig. Ej, men man skal ikke slå på damer. Hold De er kæft, så så. ikke særlig dejlige. Smadrer, mand. Hvor farlig. Hende der damen der, hun er faktisk en dejlig tøs. Ja, det kan godt være, men ved du hvad? Så dejlig er hun heller ikke. Ved du hvad? Du har 3 sekunder til at skride. Jeg vil spørge dig senere. Bare rolig. Jeg kommer ind til dig kl. 12 i nat. Hej.